velkommen til Odense. Velkommen til Odense. Det er godt, at I kommer. Ja, vi er rigtig glade for, at I kommer. Ja. Vi har lyst til at vise jer lidt. Af alle de gode steder, man skal se. Altså, det er jo et fantastisk sted. Fantastisk. Det der H.C. Andersens hus, vi nu er kommet til, og det er et smukt kvarter rundt omkring. Dette er Knud den Hellige. Han ligger hernede i en meget, meget hemmelig kælder. Find det. Det her, det er en kælder under en kirke. Vi ved ikke, hvad der sker her. Så er vi kommet til Nordens største IKEA. nemlig. Og den ligger i Odense. Det er her i Odense. Den er meget stor. Det er noget, som de fleste danskere er helt meget misundelige over. Det er på billig retter. Bedst af det bedste. Så, nu har vi været lidt rundt i Odense. Ja. Og vi har set forskellige ting. Ja. Som I nok ville kunne bruge. Ja. Og som vi vil anbefale, kan man sige. Det er det. Det vil vi. Og ja, lige præcis. Ja. Så nu vil vi bare sige Velkommen. velkommen. Og vi håber at se meget til jer. Vi glæder os til at se jer. Og vi vil gerne guide rundt i Odense. Vi vil gerne guide rundt. Rigtig gerne. Ja. Velkommen.